Klappesnapsen, haveeliksiren og den sorte handkat. Det hedder min bog, som er udgivet for snart halvandet år siden. Og det er med mine egne historier om eller fra historier fra Klippeøens trolde. Og det er nummer et i en serie ud af tre bøger, i hvert fald tre bøger, som jeg har planlagt om Klippeøens trolde. Og det er med mine egne papirklip som illustrationer og mine egne tekster. Bagsideteksten på min bog, den lyder sådan her. På en bølgeombrust ø midt i den baltiske sø bor troldene, Klippeøens trolde. Når de mødes tilfældigt på vejen en solbeskinnet formiddag, eller når dagen går på hæld og tusmørket titter frem, når vinden suser i træernes toppe og lysende øjne lurer i mørket, så samles de om en stærk kop urtete, en klappesnaps eller tæt rundt om den varme ild og fortæller historier. Dem har de mange af. Trollene elsker historier. Læs bare med, hvis du tør. Bogen er fuld af klip, der illustrerer historierne. Og hvis man vil se nærmere på dem, så er det nok bedst at have bogen i hånden selv. Jeg kan vise nogle af originalerne her er den vigtigste gren af troldefamilien, der ligesom er hovedpersoner i min historie. Og det er her troldefar Kabaluk, gartnertrollen, Klippeøens gartnertrold. Og hans kone Kamalene, den kloge og vise troldekone. Og så er det deres tre børn hernede. Det er den ældste, Udo, og den mellemste, Mimi, og den yngste, Kip. Og så har vi bedstemor Ritra hernede, som er deres farmor, Kabaluks mor. Og så har vi Kløbe Durk herude til nederst til højre, som er Kabaluks bedste ven. Og han er også troldeungernes yndlingslegeonkel. Eller barnepige, kan man måske sige. Så det er nogle af dem, vi skal høre om i det første kapitel. Ikke bedstemor Ritra, men de andre i hvert fald i første kapitel af min bog. Og jeg kan lige vise saksen, som jeg klipper. Så jeg klipper mine papirklip med. Den ser sådan her ud. Det er en operationssaks, en øjenoperationssaks, tror jeg endda. Meget lille og skarp. Den er ikke så skarp mere, den har været mere skarp, men den fungerer stadig. Så det er den illustrationerne, papirklippen er lavet med. Det her er mit eget lidt slidte eksemplar af min bog, som jeg allerede har lappet her, og som har adskillige pletter og mærker, og spor fra kattepoter og planter og urter, der har ligget på bogen, måske endda et par kaffepletter, og en masse noter, fordi sagen er, at troldene, Klippeøens trolde, de snakker jo selvfølgelig bornholmsk. Det er jo bornholmske trolde, eller de fleste af dem, mange af dem gør. Og der er jo det her med det bornholmske sprog, at selvom jeg er bornholmer, så er jeg jo ikke... Jeg er ikke opvokset med at snakke bornholmsk, at bruge bornholmsk som mit naturlige talesprog, så for mig er det på en måde et fremmed sprog. Og jeg er ikke perfekt til at snakke bornholmsk overhovedet, men jeg gør det jo som mange andre på min alder så godt som jeg kan, og det synes jeg er vigtigt, at vi, selvom vi ikke er gode til det, at vi alligevel prøver at snakke bornholmsk så godt som vi nu kan, for at prøve at bevare det bornholmske sprog på en eller anden måde, i en eller anden form. Der kommer en kat. Og jeg har faktisk, i min bog, så har jeg som det allerførste her, der har jeg som håndskrift, har jeg lavet tips til læsning og oplæsning af min bog. Læsning eller oplæsning.
Og så har jeg en lille bornholmsk ordliste med nogle af de vigtigste ord. Hvis det bornholmske sprog er helt fremmed for en, så er der et par enkelte ord her, som jeg også har skrevet på bornholmsk i bogen. Og dem kan jeg lige læse op først. Det er tjælen, som betyder killing. Og så er det horra, som betyder dreng. Og belli eller bella, som betyder barn og børn. Og faning og fanking, som begge to betyder fanden. Meget sigende måske for det bornholmske sprog, at der er så mange forskellige ord for det samme danske ord. Så har vi hus, som betyder hus. Uha, der er nogen, der vil være med her. Og så har vi pibel og pibeling, som betyder pige og pigen. Og i tips til læsning eller oplæsning har jeg skrevet, at med hensyn til læsning eller oplæsning af disse historier, er der naturligvis ganske frie tøjler. Men hvis man skulle være så heldig at have et nogenlunde eller ligefrem godt kendskab til det bornholmske sprog, så kan man, hvis man vil, med fordel bruge det i sin læsning eller oplæsning. De fleste af troldene taler nemlig et slags bornholmsk. Undtagelserne er Karmaline og troldeungerne. Det er det, vi hedder her. Karmaline, troldekonen og børnene. Så undtagelserne er Karmaline og troldeungerne, som taler en form for dialektfrit rigsdansk. Det er sådan lidt ligesom mig. Og så er der Kalira, som taler københavnsk an art. Hun er sådan en fin københavnertrold. Og sidst, men ikke mindst, Klabaduk, der taler et tilnærmet københavnsk med en tydelig bornholmsk accent. Og Klabaduk, han er fætter til Kabaluk, som vi har her. Klabaduk har nemlig boet i København, så derfor taler han sådan et tilnærmet københavnsk. Men med en tydelig bornholmsk accent, også meget typisk for mange bornholmere, som flytter over. Jeg har valgt kun at skrive enkelte ord i teksten på bornholmsk. På steder, hvor jeg synes, det havde en vis virkning. Og så har jeg skrevet, kan man se listen herunder for oversættelse af de bornholmske ord. Så det var sådan lidt en intro til det bornholmske sprog, hvordan jeg prøver at bruge det i min bog og i min oplæsning, selvom jeg ikke er perfekt til at snakke det. Jeg vil også lige læse op de korte introduktioner, jeg har til nogle af hovedpersonerne i det første kapitel, som jeg vil læse lige om lidt. Fordi det er meget rart at vide, hvad det er for nogle karakterer, man har med at gøre i bogen, synes jeg. Kabaluk, altså hovedpersontrollen, har mere op. Er den første. Kabaluk er Klippeøens medicintrold og gardner. Han passer på øens flora og fauna. Han elsker sine tre små troldeunger og sin have, hvor der vokser de mest eventyrlige planter. Han forguder sin skønne og vise kone Karmaline, og hans bedste ven er Klippedurk. Til gengæld har han lidt af et had-kærlighedsforhold til sin fætter Klabaduk, som de andre trolde heller ikke har meget til overs for. Men Klabaduk er jo familie, og Kabaluk gør en dyd ud af at værne om blodets bånd. Så har vi Karmaline, Kabaluks kone. Karmaline er en klog og kyndig troldekone. Hun er fortryllende som en forglem-mig-ej i Kabaluks have og dragende for sin mand såvel som for alle andre trolde. Kabaluk kan dog blive mægtig jaloux, hvis andre potentielle eller fortidige bejlere skulle komme for nær. Udadtil er Karmaline from og fornuftig, men indeni gemmer hun på hemmeligheder, der kan få selv den mest vågede trold til at blusse i kinderne. Så vil jeg lige læse om Klippedurk, Kabaluks bedste ven. Klippedurk er gøjlertrollen. Han er vidt berejst og har vandret gennem vildmarken og verdens dybeste skove. På sine gamle dage har han dog slået sig til ro på den gode Klippeø. Her fører han nu sin værdige og velklædte tilværelse som omvandrende landevejstrold. Hos Kabaluk, Karmaline og troldeungerne føler han sig rigtig godt tilpas. Klippedurk er en god legeonkel og passer ungerne, når Kabaluk og Karmaline er ude på sjov. Så skal vi også lige have Udo, Mimi og Kip. Igen her, de tre troldeunger.
Udo, Mimi og Kip er Kabaluk og Kamalenes tre børn. Udo er den ældste. Han er kløgtig og snil. Mimi er den mellemste. Hun slægter Udo på. Hun ser meget op til sin storebror og er ligesom ham godt skåret for tungebåndet og temmelig fremmelig af et troldebarn at være. Kip er den yngste. Han er nysgerrig og begejstret, men lidt frygtsom. De tre unger elsker at være på eventyr, både i fantasien og ude på den store, farlige klippeø. Så det var de vigtigste personer. Ej, vi mangler lige to. Vi mangler to, som er meget vigtige. Jeg ved ikke, om vi kan se dem her, men det er familiens to katte. Dem skal vi også lige have. De hedder Emilio og Pyfikovskaja. Emilio og Pyfikovskaja er Kabaluk, Kamalene og troldeungernes to katte. Emilio er ny i flokken og stadig en killing. Han har været killing meget længe. Pyfikovskaja er familiens gamle hundkat. Hun er en ædel og ærværdig kat. Og Pyfi mener, at den lille nye yngling er lige lovlig oppe på dupperne med hensyn til at tuske sig til hendes troldefamilies kærlighed og opmærksomhed. Kapitel 1. En lejeonkels bekendelser. Nå, unger, vi smutter. Kan I hygge jer? Og hold dem nu i øren, Kløbedurk. Du skal ynde fænge dig i noget ballade. Kløbedurk smilede til Kabaluk. Dengs laves plejer vi nu ynde at have problemer med, min ven. Mimi og Kip dansede rundt om benene på Kløbedurk. De ville have en historie. Udo gav tegn til den store trold, og de udvekslede et par hilsner med hænderne. Kabaluk klukkede og lagde armen om livet på Kamalene. Kom så, lille konne. Kløbedurk stod i aftenlyset i døråbningen og vinkede, til de var ude af syne. Han lukkede den tunge trædør efter sig. Nå, unger, så slap vi jo med de gamle. Er I klar til at lave lidt ballade? Mimi og Kip vinede af fryd. Kom og hjælp mig med bordet her. Udo, tag fat unge pladen på den andre side. Mimi og Kip, hvis I holder i ben der, så vender vi skøden. Snart var den gamle trold og ungerne ude i et rædsomt stormvejr. De holdt fast i reglingen på skibet, som flere gange var ved at kindre. Killingen Emilio stod ved siden af og fulgte deres bevægelser med hele sit lille hoved. Da stormen var løjet af, og skibet atter på ret køl, hoppede killingen ombord. Halløj, lille ven. Du skal og have en redningsvest på. Kløbedurk pressede en stor sukkerkringle ned over hovedet på killingen. Den spands, krængede kringlen af og begyndte at gnave den i stykker. Har jeg nøren senge fortalt jer, hvor Emilio kommer fra? Udo så på den gamle trold. Altså, kun er han fulgte efter dig en dag, hvor du var på vej herhjemme jo, ikke? Kløbedurk nikkede. Ja, hvor længe ede i grøn sen? Et lidt år? Har I aldrig undret jer over, at han ønte et vores til en kat i fuld størrelse? Mimi og Kip kiggede forventningsfuldt på hinanden og så tilbage på den gamle trold. Udo tøvede. Vi ved jo godt, at Emilio er noget specielt, men vi har aldrig rigtig snakket om det. Det er der jo så mange ting, der er sådan mystiske og sådan. Den gamle trold blinkede. Jeg har historien fra en sandfærdig Tila. Han tog en dyb indånding. Emilios mor var en troldtjæling. Hun boede i en af grotterne ved helligdomsklipperne. Men hans far, trolden holdt en kort pause. Hans far var en stor, sort hankat. Han hed Behemoth og gik oprejst på bagben som et menneske. En regnfuld efterårsaften
kom Behemoth frembi troldtjælingens grotte for at søge ly for natten. Hans pels var gennemblødt, og han trængte til en opstrammer. Troldtjælingen bød ham æren for. Men om morgenen, da hun vågnede, var han væk. Efter et par måneder fødte hun en lille killingedreng. En horretjælen. Da Behemoth hørte, at resultatet af hans og troldtjælingens natlige betjenskab var en tjælen, trof han en skæbnesvanger beslutning. Han gik til troldtjælingens grotte og svor, at han ville komme til Borge og hente sin katte horretjælen, præcis et år senere, når han var blevet en voksen kat. Troldtjælingen var i forvejen godt gal i skralden over, at hankatten bare havde forladt hende i ly umørket. Og nu blev hun så arg over hans frækhed, at hun nedkaldte en forbandelse over sin egen horra. Hun forbandede ham, så han aldrig ville vokse op til en stor kat, men altid ville blive ved at være en liden kattetjæl. Så ville faren ønske kunne komme til Borge og kræve sin søn. Da året var gået, gik Behemoth til troldtjælingen for at hente sin horra. Men i høvlen fandt han kun den lille tjæl. Han undrede sig, men han tænkte, at tjælingen måtte være en ny ud troldtjælingens bella. Han spurgte hende, hvor hans egen søn var, og hun svarede, at Høring på hendes opfordring var løbet lønt væk hjemmefra, og at Behemoth aldrig ville få ham at se igen. Den store hankat blev rasende og longede ud efter troldtjælingen, og hans skarpe klør skar dybt i hende. Den dør i dør kan man tjænge troldtjælingen på de fire mørke år, hun har tværs over ansigt. Kløbedurk holdt inde. De tre troldeunger stirrede på ham med vidt åbne øjne. De så ud til næsten at have holdt vejret af bare spænding, og nu udgjorde de et kor af gispen. Kip virrede med hovedet i tilsyneladende forfærdelse. Men hvad blev der af den store handkat, ham der Kløbedurk trak på skuldrene. Ingen ved. Han forsvandt. Men man sa, at han stadig går rundt på øen og leder efter sin horra. Og altid om natten, når det er svort. Mimi kiggede ud gennem ruden, ud i mørket, hvor vinden ruskede i havens store træer. En gysen gik igennem den lille troldpige. Men hvad ville Behemoth med Emilio? Kløbedurk lagde hovedet på skrå. Katten, som hang over deres hoveder på væggen, flakkede. De sagde, han ville brygge ham som sin håndlanger. Han ville udnytte af sin egen horra og tvinge ham til at hjælpe sig med sine skumle foretagender, med de rige høseejere i Vestre Sjømærk. Killingen spillede bold med en sammenkryllet papirkugle i den anden ende af stuen. Troldeungerne betragtede ham kærligt og ømt. Kip var den første, der sagde noget. Men vi passer på ham. Den store hankat, han finder ham aldrig. Den gamle trold rodede rundt i håret på trolledrengen. Nemlig. Og hvis han gjorde, så ville han stadig ikke forstå, at det var hans egen horra. Emilio er jo en tjælen. Og Behemoth leder efter en fuldvoksen troldkat, der ligner ham selv. Om hankatten så nørensinde skulle gennemskue troldtjælingen og opdage hendes forbandelse, så ville han jo ikke tørre sådan en liten kattetjælen for at vare sin horra. Et højt smæk lød ude fra bryggerset. En krassen på døren ind til stuen, hvor de fire trolde sad i det omvendte spisebord. Killingen glemte alt om papirkuglen og trippede tilbage til skibet. De stirrede på døren. Skæret fra pejsen spillede over deres ansigter, og døren gik op. En dyb, knurrende lyd hørtes fra mørket i døråbningen.
Emilio hoppede ud af skibet, listede hen til døren og stod ansigt til ansigt med en mørk, fuldvoksen skikkelse. Familiens gamle hundkat, Pyfikovskaja. Og det var afslutningen på kapitel 1 af historier fra Klippeøens Trolde, Klappesnapsen, Haveeliksiren og Den Sorte Hankat. Kapitel 2. En troldemors bekender sig. Og så var vi ude at sejle, og der var vildt store bølger, og det stormede, og skibet væltede næsten. Kip kiggede ivrigt på sin mor, mens han fortalte. Og Emilio var med på skibet. Han var ret bange, men så gnavede han bare sin redningsvest i stykker og spiste den og spændede. Mimi rettede sin lillebror. Det hedder altså kendre, Kip, og spandt. Karmalene lå. Hvad siger du, sin redningsvest? Kip nikkede. Ja, men det var bare en sukkerkringle, og så trækkede han den af og ædede den. Og så fortalte onkel Durk noget vildt uhyggeligt om Emilio og om hans far, Behemmer. Mimi sukkede over bærene. Behemoth, Kip. Hun kiggede tilbage på sin mor og fortsatte sin lillebrors beskrivelse. En kæmpestor, ond hankat, som er helt sort og som går rundt ligesom et menneske på benene. Og han leder efter Emilio, og han vil kidnappe ham. Er det ikke forfærdeligt, mor? Karmelene nikkede. Behemoth. Det må være noget, han har opsnappet på en af sine rejser, den skøre kugle. Mimi trak i sin mors hånd. Hun lagde hovedet på skrå. Men det er rigtigt, mor. Det sagde onkel Kløppedurk. Karmelene knep øjnene let sammen. Hun havde et lille smil på læberne. Jeg har selv kendt den sorte hankat engang. Ham, som går oprejst på bagbenene. Men jeg kendte ham nu ikke ved det navn. Mimi gispede. Kip gjorde store øjne. Udo rynkede panden. Ej, mor, er det rigtigt? Hvordan kendte du ham? Karmelene tøvede. Hun kiggede på en edderkop, som kravlede forbi dem over trægulvet. Han var lidt af en charmetrol. Det var til et høstbal på Tornegård, en sensommeraften for mange år siden. Der var en underlig stemning den aften, og lysene kastede den mærkeligt skær. Det var som om, der dansede væsner rundt inde i flammerne. Musikerne spillede de mest besynderlige melodier. Jeg havde aldrig hørt sådan noget før, men alligevel kunne folk ikke lade være med at danse. Og så trådte han ind af porten. Jeg havde hørt historierne om ham. Han brugte mest sin katteskikkelse, fortaltes det. Men han kunne også forvandle sig, så han mere lignede en trold end en kat. Jeg så ham bare som en mørk, fremmed, flot fyr. Han havde dybe øjne og bølgende sort hår. Det var som om han kun så på mig. Vi dansede hele natten. Ja, alle gæsterne dansede hele natten. Folk var som i en anden verden. Men da solen var ved at stå op, undskyldte han sig pludselig og forsvandt uden et eneste ord til afsked. Og der stod jeg bare alene tilbage. De andre gæster kom langsomt til sig selv igen, som om de vågnede fra en døs. Og jeg opdagede, at jeg var den eneste, der kunne huske, hvad der var sket. Alle de andre opførte sig, som om alt havde været, som det plejer, selvom alting den aften havde været anderledes. De andre havde været under en fortryllelse, men det eneste, jeg var fortryllet af, var hankattens bundløse øjne. Ad, mor, det er altså ulækkert, og han var jo ond og farlig. Ja, det hørte jeg tale om senere, men det var han ikke over for mig. Ej, men mor, han var jo en skurk. Hvorfor gjorde du det? Dansede du virkelig med ham hele natten? Ja, det gjorde jeg vist, men jeg har ikke set ham siden. Folk snakkede om, at man så ham ved alle øens fester og baller. At han efterhånden kun viste sig i sin katteskikkelse, at han altid var beruset. Folk fortalte, at hans pels blev mere og mere filtret og klumpet af snavs. Hans øjne blev små og gule, og pupillerne tynde sorte sprækker. Og hans hjørnetænder voksede og blev spidse.
Han blev en rigtig arig faning uing hankat, sagde de. Folk blev bange for ham. Efterhånden gik han nærmest under jorden, og til sidst så man ham kun sjældent. I umindelige tider har man ikke set ham i større forsamlinger. Men når der mangler kyllinger eller kaniner, så siger folk, at det er ham. Eller når dammen er ribbet for karper, eller lageret af snaps er tømt. Karmelene tav. Udo var mere nysgerrig end sine søskende, der havde travlt med at stikke tungen ud af munden og knibe øjnene sammen i vemmelse. Men mor, hvorfor sagde du, at han ikke hed Behemoth? Hvad hed han så? Karmelene åbnede munden og skulle til at svare, da en hæs stemme rømmede sig i den anden ende af stuen. En trold i pyjamas med morgenhår og mørke rande under øjnene trissede forbi dem og satte sig ved spisebordet. Han kiggede søvndrukkent på bunken af trolde, katte, lammeskin og tæpper foran pejsen. Hej far, du skal høre noget vildt. Mor har danset med den sorte hankat, og så forsvandt han. Kabaluk så både træt og forvirret ud. Af hvad for noget? Karmelene tyssede på Kip. Så, Kipsebasse. Det er jo bare en gammel historie fra mine ungdomsår. Det var længe før jeg mødte far. Hun skævede forlegent til sin mand. Kabaluk fik rynker i panden og så pludselig ekstra træt og dårlig ud. Han stønnede. Åh, mit hovt. Jeg trænger sådan til en ordentlig omgang døren der på omelet med det hele. Hvad skal en stakkels sjøk troldjor for at få lidt omsorg her i høvset? Pyfikovskaya smøg sig op af benet på trolden. Karmelene rejste sig og gik hen og kyssede sin mand på panden. Hun fortsatte ud i køkkenet med Emilio, den lille troldkilling, løbende efter sig. Pyfi fulgte opmærksomt killingens bevægelser. Troldeungerne hujede og kastede puder efter hinanden. En af dem ramte Kabaluk i hovedet, og Pyfi smuttede ind under spisebordet. Så edgodt! Jeg har absolut ynde energi til både klappe, snapse, tømmer, mange, dansende, svorte hankatte og flyvende høbomber i dør. Ungerne fniste, åbnede havedøren og løb ud på græsset mellem træerne. Udo havde bundet en grankogle i en snor, og Emilio stak hovedet frem fra køkkendøren. Snart var killingen lige i hælene på dem. Udo standsede og lod koglen dingle et stykke over jorden, og Emilio rejste sig på bagbenene for at nå op og slå en klo i den. Killingen stod længe oprejst og fægtede efter koglen uden at falde. Mimi og Kip gloede fra Emilio til Udo og tilbage igen. De udvekslede et indforstået blik, og Udo nikkede kort. Kom, vi leger grib koglen. Jeg starter. Kip, Mimi, Emilio, I kender reglerne. Det gælder om at få fat i koglen før de andre. Hvis man griber, bliver man kastemester. Udo sænkede stemmen og så alvorlig ud. Husk, hvad vi har aftalt. Vi må til bunds i denne her sag. Den første, der bliver kastemester tre gange i træk, får vagtchancen, og er den, der slår alarm, hvis hun kommer tilbage, mens vi er derinde. Og de tre andre sniger sig lydløst ind og leder efter spor i troldtjælingens grotte. Oppe ved huset blev der banket en kæk rytme på hoveddøren. Emilio kiggede nysgerrigt derop. Det var slutningen på kapitel 2 i Klappesnapsen, Have-eliksiren og den sorte handkat.